Han fortalte jo om sit liv og om, at jamen, så gjorde vi sådan, og så gjorde vi sådan. Altså, han gik rundt og slukkede lys om aftenen. Det var en meget betroet stilling i Vilhelms øjne, ja. At han var den, der om aftenen skulle rundt og slukke og tjekke, at døren var låst. Det betød meget for ham. Men altså, jeg tror ikke, han var i stand til at sige, at jamen, jeg har haft en skidt barndom, og jeg har været på fattig år. Hans liv, det var bare sådan. Mm. Og han formåede altid at få det bedste ud af det. Ja. Så han var taknemmelig for det, han havde. Ja, men jeg synes, han var et fantastisk menneske, at han netop var i stand til det, når man tænker på dårlig skolegang, og dårlig start, og ja. Dårlig udviklet, og alligevel at være så fantastisk et menneske. Og være så mild over for alle andre også. Ja. Der var ingen bitterhed nogen steder. Nej. Man er aldrig sur eller træt af, for eksempel, vi hørte noget om, nu når han gik ned til sygehuset med hans trækvogn. At de råbte sådan efter ham? Ja, råbte efter ham, børnene og sådan. Ej, det var han aldrig. Sådan var det. Sådan var den tur. Sådan var den tur, ja. Ja. Jeg accepterede han egentlig bare, at... Han accepterede livet, som det var. Ja. Og der var mange, der kunne lære noget af Vilhelm. Ja. Jeg vil ikke sige... Sagt nemlig, det ved jeg ikke. Han det var bare... Ja. Han accepterede sit liv, som det var. Ja. Og hvis du spørger ham, så vil han til enhver tid sige, at han har haft et godt liv. Mm. Han har fået lov at opleve meget. Ja. Så jo, han var en god mand at lære at kende. Og han døde så i en fri uge af min ude på Portoglund. Og hvor jeg vidste, at det der med juni og ting sagde, det betød meget, fordi hun har bare haft ham i de ukendtes. Og der bad jeg så mindeligt om, at han blev, altså hans urne blev sat ned, og der kom en mindeplade, så ligesom man kunne sige, han havde været. Fordi hvis han bare var kommet i de ukendtes, så var ligesom, at hans lange liv, det blev bare visket ud. Ja. Det havde jeg det ikke så godt med, men det synes de også, det var en god idé. Så han fik en lille mindeplade, hvor der stod 24. juni, og så dødsdatoen. Ja. Mm-hmm. Så den blev anerkendt til allersidst. Så han har også betydet rigtig meget for dig, kan man sige, når man... Ja, det har han. Ja. Altså ham og Robert, det var jeg som, altså gå som mine børn. Mm. Og hvis folk boede på deres egen stue, så havde man jo lov at have sin egen seng med. Og det var jo sådan en almindelig senge, der ikke var mere end 15-20 cm over gulvet. Man havde ikke håndvask og toilet til hver stue. Der var samlet toilet og håndvaske på gangen. Og når man så skulle ind og passe nogen og pleje nogen på deres egen stue, så havde man to vaskefade med, et stort og et lille. Hvor man så satte det på, enten man havde et gammelt af sengebord, eller man havde, helt så måtte man ligge på knæ og stille det på gulvet, og så sidde dernede og gøre ned af toilettet, ikke?
Og man havde heller ikke nogen hjælpemidler, når man sådan skulle have dem op. Man satte dem op i sengen, og så stod man nærmest bøjet over folk, og så hævde man dem op, ikke? Altså det var sådan almindeligt. Man løftede dem op helt dernede fra næsten. Og var der behov for, at man skulle have hjælp, så var man to om at have i hver sin arm af de ældre, hvis de skulle ud og gå eller sådan noget. Der var ikke alle de der lifte og gangbare og alt det der, man kunne sætte dem i. Så man løftede meget. Og når de skulle i bad, så foregik det. Man havde sådan et fælles rum, hvor der var tre brusekabiner, hvor man så badede dem. Og der stod man som regel et par stykker ude og badede dem. Og så kom de andre personale med tøj til dem. Det vil sige, man fik dem ud på badeværelset, fik dem bader i undertøj og en morgenkåb. Og så stod der noget andet personale ude på gangen og med resten af deres tøj og tog dem med ind og hjalp dem i resten af tøj. Det var sådan lidt samlebånd. Jamen altså forskellen i dag er jo, at vi får dem jo ikke ind, før at man overhovedet ikke synes, at man kan forsvare at have dem ude i hjemmene længere. Og det er lidt ligesom, det er lidt synd. Altså det er jo en større belastning for de ældre mennesker, når de først bliver flyttet, når de sådan set er så dårlige i forvejen. Man kan sige, at førhen havde de jo lidt mere glæde af at både af at være her og af hinanden og kunne hygge sig lidt med sammen. Vi har jo mange, som ikke engang kan sidde og snakke sammen, når de kommer, fordi de er så afkræftet, de er så dårlige af en eller anden sygdom, at de næsten mere eller mindre er på deres stuer eller ligger i deres seng. Ikke? Altså, det er jo ikke alle, men fortrinsvis er der jo mange. Og det, jeg nok er lidt ked af, det er, at man kan ikke nå at være noget værdigt for dem, fordi man kan ikke nå at lære dem ordentligt at kende. Man kan ikke nå at få en sådan, ligesom opbygge en hverdag sammen med dem, fordi de er så dårlige, så det, man må kun kan lave nogle små ting. Før kunne man jo få en ligesom man hører, ikke som man er familie, men alligevel, man kunne få lidt sådan, at man havde lidt samhør med dem, og man havde lidt som om, at man kunne opbygge noget her, en tilværelse. Når de kommer her nu, så er de jo sådan, så er de så dårlige, så de har ikke så meget energi til at opsøge de andre, altså at være noget sammen med dem. Da jeg startede her, der kunne man jo sidde og strikke lidt og hækle lidt og spille kort og ludo og sådan noget. Og det er så minimalt, hvad de kan, dem der kommer her i dag. Hvis vi skal lave noget med dem, så skal det være nogle små ting. For de bliver hurtigt træt. Så der skal ikke så meget til. Så jeg kunne godt ønske, at de kom lidt før, fordi man kan jo opleve, at man når lige at få møbleret stuen, altså i 14 dage, ikke? Og så er pågældende væk. Mm. Ikke altid, men i nogle tilfælde har vi jo haft nogen, der bare har været her i en uge, 14 dage. Nogen, der kunne have været her i døgn, ikke? Eller to dage, ikke? Og det er synd. Mm. Fordi det er jo et stort sag for dem i det hele taget at blive flyttet. Og når man så er så dårlig, så bliver det jo endnu hårdere. Og så er det jo også lidt, man siger, der er det jo lidt om et krav, fordi det er jo ikke deres ønske, når de bliver flyttet. Så er det jo mere, fordi nu er man nødt til at flytte. Dem, der kom førhen, var jo nogen, der ønskede. Mm. De havde jo et oprindeligt ønske om at komme ind her og have en tryghed. Og det er det, jeg synes, der er lidt synd, fordi i dag er man nødt til at sige, at man er ikke nødt til at stære de pårørende, er jo nødt til at sige, at nu kan de ikke hjælpe dem mere, og så skal de. Ja. Før havde de jo et frivilligt valg, kan man sige, synes jeg. Ja. Og det er det, jeg synes, man mangler lidt, at man selv bestemmer, hvornår man synes, tiden er. Men selvfølgelig, så vidt muligt, så bestræber vi os jo på, at alt det, de kan selv, det skal de selv. Men det er jo også noget af det, man selv har skulle arbejde med, fordi da jeg startede som sygehjælper, jeg var en af de gamle sygehjælpere, der hed det sig jo, når folk kom ind på plejehjem og sagde, jeg hjælper dig med alt det, du ikke selv kan. I dag skal jeg jo så sige et eller andet noget med, det du selv kan, det er meget fint, og det du så ikke kan, det hjælper jeg dig med. Altså, man skal vende sig til ikke at hjælpe dem så meget for at opretholde deres funktioner selvfølgelig. Ja, ja. Det er ikke fordi man ikke vil hjælpe dem, men man har fundet ud af, at man skal ikke sige, at man nyder det hele, fordi det er sundere for dem, hvis de selv kan lave nogle af tingene, ja, for at holde dem ved lige. Ja. Mm.
alle de færdigheder, de har. Ja. Så det er også en omstilling for mig, kan man sige, for jeg har været vant til at sige, at jeg hjælper dig med alt det, du ikke selv kan. Hvor jeg så i dag skal sige, jamen, det du selv kan, det er fint, og resten skal jeg hjælpe dig med. Så det er sådan, ja, det er noget andet. Ja. Og det der, jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad det er til. Jeg tror, det er til en lift, måske, eller sådan. Ja, men det er det, for det, jeg har set, den bliver brugt til, det er når... For det er også en god ting, der kommer en gang imellem nogen, og man får en køretur i sådan en motorcykel, eller hvad det er for noget. Og der sætter de altså et eller andet op og hejser mig op, og jeg sætter mig over i den cykel. Ja. Det er de der, ja, hvor der så er en, der kan cykle med en. Ja, så... Er det sådan en slags sådan vogn, hvor man altså, så sidder foran? Jeg sidder foran sammen med Lone, som hun hedder. Ja. Og så sidder der en mand bagefter, som cykler. Okay, det er dem. Ja, nu ved jeg godt, hvad det er for nogen. Hvordan er det så? Hvad synes du? Åh, jeg synes, det er så dejligt. Ja. Det synes jeg godt nok. Jeg bliver så glad, når de kommer. Ja. Og de er frivillige, som kommer her, eller? Ja, men det er det da. Ja. Og Lone, som jeg siger, det er jo også en af de frivillige. Hun kommer, og så kører hun med stolen her, at vi kan køre en tur ned i byen. Og... Hvor ofte har I mulighed for det? Hvor tit kommer de? Har du en idé om det? Jamen altså, det ved jeg ikke. Det er da noget, vi sådan snakker om, hvornår. Så. Er der noget specielt, I kører efter, når I sådan er rundt i byen så? Jamen, vi kører jo kun, hvis vi skal ned og have noget for, altså. Okay. Der er der forskellige ting, man skal have købt en gang imellem selv. Så det er de frivillige, der også hjælper dig, hvis du mangler shampoo eller de der sådan dagligdags? Ja, det er nemlig det, så det kører vi jo så ned og henter. Styrer du selv dine penge, eller har du... Nej, det gør min datter. Det gør din datter, ja. Hun har fuldmagt der, og kan gå i banken og tage nogle penge, hvis jeg skal bruge nogen, og hun betaler de regninger, der kommer, og jeg har, når der kommer alle de der rudekuverter, som jeg siger, jeg gemmer det hele her i hylden, og så kommer hun, og så sorterer det, og så ordner det, der skal... betales hun. Jeg går nemlig og venter på, at hun skal komme nu her en af de første dage, fordi jeg skal have min mands gravsted, det skal fornyes, og det skulle betales nu her en af de første dage her i marts, så det kommer hun og ordner. Så den vej skal vi jo alle sammen, så det skal jo også passe. Ja, sådan er det. Og føler du, du får den hjælp, du ligesom... Ja, jeg venter da til de kommer, og det kan nok samtidig være lidt længe, synes jeg selv. Men jeg har den idé, jeg er tidlig hoved. Jeg er altid vant til at komme tidlig op. Dengang jeg var på arbejde, der skulle jeg møde hver morgen kl. 6. Kvarter over 6 skulle døren lukkes op, for de andre kunne komme ind kl. 7. Så jeg er altid vant til at komme tidlig op og er tidlig vågen, så det er jeg stadigvæk. Når klokken er 4, så er jeg vågen. Så ligger jeg og venter og drejer mig op og går lidt og går i seng igen, til der kommer en og hjælper mig i mine strømper. Så kan jeg gå ud og blive vasket og få tøj på. Ja. Så begynder dagen. Hvad med sådan noget som badet? Klarer du det selv? Eller har det er hjælp det. Ja. Hvor ofte? Vi er i bad en gang om ugen. Ja. Hver onsdag, det er min badedag.
Ja, ja. Jeg er godt tilfreds. Det er vi glade for at høre. Ja. Ja. Var det en stor omvæltning for dig at flytte herind på plejehjem, fra du kom hjemmefra? Ja, det var det til at begynde med. Der synes jeg godt nok, det var lidt trist. Men altså, så når man kommer til at spekulere over, jamen du kan jo ikke blive ved med at klare dig selv. Så er der godt det her sted, man kan komme ind. Og her har jeg godt. Ja. Her har jeg ikke noget at klage på. Var det så mest den der... Hvad skal man sige, også altså tanken om, at man lige pludselig ikke længere selv kunne klare at holde et hjem? Jeg tror nok, det var mest sådan lige til at begynde med. Så når man får tænkt sig lidt om det, så kommer jeg til at spekulere på, jamen det kan jo ikke hjælpe noget, for du kan jo ikke blive ved med at være. Der er jo også flere ting, som jeg døjer med at finde ud af selv, så det, jo, jeg klager ikke, jeg har godt. Ja.